Vi skal i dag snakke om Bohrs atommodel. Da programmet, som der plejer at følge med til modulerne, desværre ikke virkede den her gang, har jeg været nødt til at nøjes med at lave et diashow, hvilket jeg håber er okay. Niels Bohrs atommodel går ud på, at Bohr antog, at atomer kan eksistere i stationære tilstande, hvor de ikke udsender noget stråling. Ifølge hans model kan atomerne springe mellem de forskellige baner, de forskellige stationære tilstande, og det kan vi kigge på her. Det hedder emission og absorption. Ved emission springer vores elektron til en lavere bane under udsendelsen af en foton. Hvorimod ved absorption optages der en foton, et elektron optager fotonet og springer til et højere stående energiniveau, en højere stationær tilstand. Disse stationære tilstande, som elektronerne ender i, kan beregnes, og det kan man via en formel, som Niels Bohr opsatte, kan vi kigge på her, som er formlen for energiniveauerne. Formlen lyder således: energien i endte stationære tilstand er lig med Plancks konstant ganget med lysets hastighed i vakuum gange med Rydberg-konstanten er divideret med den stationære tilstand i anden. Hvis du indsætter de her konstanter i formlen, kan du faktisk omskrive formlen til en del mere overskuelig model, som vi kan prøve at kigge på her, hvor den så hedder energien i endte stationære tilstand er lig med 13,6 elektronvolt divideret med endte stationære tilstand i anden. Og her kommer vores resultat ud i elektronvolt. Elektronvolt kan vi sige er 1 elektronvolt er lig med 1,602 gange 10 i minus 19 joule. Til sidst kan vi lige snakke om, hvad vi så kan bruge de her energiniveauer for de stationære tilstande til. Det kan vi faktisk blandt andet bruge til at finde energien af den foton, der f.eks. bliver udsendt ved emissionen af et foton. Den energi af fotonen kan vi udregne ved at tage de to fundne energiniveauer fra det energiniveau, den er sprunget fra, til det energiniveau, den falder ned på, og trækker disse fra hinanden.